Jeg synes, det er indlysende, at der er et tæt samarbejde mellem folkebiblioteker og de nye pædagogiske læringscentre, som en del af den læringsreform, som er startet i skolerne. Fordi der er så meget, at folkebibliotekerne og skolerne kan give hinanden. Folkebibliotekerne har allerede i dag en unik viden i forhold til informationssøgning, til hvor er det, man kan finde den gode litteratur, hvor er det, man kan finde digitale læremidler, hvor kan man finde samarbejdspartner. Noget af det, som altid har været folkebibliotekets virke, også med arrangementer, uanset om det er film, teater eller andre elementer, man har taget ind som det, man som medborger kan få i det folkebibliotek. Og det svarer meget godt til det, som vi også gerne vil have, at vores børn skal have med, når de er i skolerne. Og den viden, som der er på skolerne og i de pædagogiske læringscentre med de nye læringsmål, der er kommet med skolereformen, kombineret med den unikke viden, folkebibliotekerne har, kan kun understøtte det, der er målet, nemlig at vi får nogle børn, der er så dygtige som muligt, uanset social baggrund, med trivsel i top. Vi taler om fagligheder, der i den grad understøtter hinanden, og med visionen om den åbne skole, hvor det også er sådan, at skolerne og folkebibliotekerne har allerede kontakterne, kan samarbejde med lokale frivillige, lokale organisationer, lokale virksomheder, hvor elever og omverden bliver sat i spil i forhold til hinanden. Ikke bare i forhold til uddannelse, men til almindannelse og medborgerskab, der er der også kun mere værdi at trække. Så har vi jo spændende samarbejder med egentlig kombibiblioteker, hvor man simpelthen har slået pjalterne sammen. Og den viden, der er fra kombibiblioteker, der må vi bare sige, at det sætter frivillige ressourcer langt bedre i spil. Og det er ikke, dermed ikke sagt, at alle skal slå pjalterne sammen, men den viden, vi har allerede, hvor biblioteker, folkebiblioteker og pædagogiske læringscentre samarbejder helt tæt sammen, det læringsrum, det giver, det er unikt. Og det tænker jeg, at vi skal, som det fremadrettede mål, gøre meget mere for at udbrede. Ikke nødvendigvis som store fælles institutioner, men det indhold, der kommer, når det er, man arbejder tæt sammen.